Så er vi tilbage, og i må undskylde, der er gået så lang tid, siden jeg sidst har smidt en video ud, men det er simpelthen fordi, jeg har haft rigtig meget om ørerne. Det håber jeg, I er okay med. Hvad fanden var det, jeg gik ind i? Gik ind i silver? Ja, det gjorde jeg. Jeg vil også lige tjekke, om bronze er taget helt. Det var den. Godt nok, silver. Brokken. Nu skal vi køre på is, åbenbart. Jeg har selvfølgelig glemt at sætte tid til, som sædvanligt. Det var da utroligt. Lad mig lige få mit ur frem her. Åh, jeg skal skylde mig nu! Nej, det behøver jeg ikke længere. Start. Sådan der. Jeg har lige fået mig den her sådan, køler, som jeg skal have under min computer. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad det ligesom gør ved... sådan af forskel på det hele. Og der er sådan et hop der. Lad os lige prøve det. Så hvad der sker. Det er jo ikke... Oh my god! No! Yeah. Det var ikke det, vi ville. Vi skal åbenbart ikke køre så skide stærkt. Lad det være med at skubbe til mig, din røv. Okay. Der er mange, der har spurgt, hvad det er for et flat-out, jeg spiller. Den her, den hedder altså bare flat-out, så jeg går ud fra det etteren. Og som sagt, hvis det bliver ved med at være et fedt spil, når jeg så har gennemført det, så skal jeg jo have fat i toeren. Og hvis det så er fedt, og jeg gennemfører det, så skal jeg da helt klart have fat i treeren. Så bare rolig, folken. Der skal nok komme meget mere flat-out her på kanalen. Hvis det er noget, jeg selv kan lide. Nej. Oh god. Jeg er fedt at sidde fast der. Smadrer bare alle ting. Jo, hvorfor ikke? Kan vi ikke bare tage den her så? Jo, det kunne vi da. Det var lige præcis det der, vi var ude efter. Oh my god! Hvorfor skal det være så belastende? Det er da pisse svært at køre på det lort her. Ej, fuck, hvor jeg er dårlig. Oh dear. Kom så. Jeg har lige lagt den første sådan let's play video ud på min engelske kanal. Til de af jer, der har luret, hvad min engelske kanal hedder, tillykke. Jeg håber, I har set videoen, og i så fald, at I så var søde og skrev en sød lille kommentar til den. Det vil jeg være rigtig glad for. Jeg har set, at der er kommet et par stykker allerede, og det er jeg selvfølgelig pisseglad for. Wow! To minutter gået, og jeg føler allerede, at jeg er helt fucked. Ej, okay, jeg er da også vanvittigt langt bagud. Så mit udstillingsrør. Wobble. Ja, selvfølgelig skal jeg flyve ud. Ja. Jeg har ondt i halsen. Men så er nationerne fandme gået i luften. Jeg håber, at I har prøvet at vinde og spille, og jeg håber selvfølgelig endnu mere, at I kunne lide det, I har prøvet, og at I ikke skal vente alt for lang tid med at komme ind, fordi lige siden vi har gået i luften, der har den stort set været fyldt. Der er mange, der har skrevet sådan noget med, hallo Brian, og også til Potter og Forsing, og ja, til alle involverede er der blevet skrevet meget sådan med, nu det hedder, kan I ikke sætte nogle flere fucking slots på og sådan noget, så vi kan komme ind og spille, fordi det er rimelig træls aldrig kunne komme ind. Prøv at, hvis vi kunne, så havde vi en 1000 slot server. Men det er bare ikke sådan, det er sgu ikke rigtig muligt, fordi det kræver sindssygt meget, og vi har allerede sådan, vi har en 16 GB server. Vi har en 16 GB server, og det er altså ret stort. Og det er sgu lidt svært sådan at opgradere den yderligere, vil jeg sige. Vi har virkelig gået all in på, at den skulle være så god at spille på som muligt, og ja, altså, vi har så gjort klar til at kunne åbne op for donationer og sådan noget. Alt det der, det kommer der selvfølgelig info om på serverens Facebook og Twitter og vel også YouTube'en. Der kommer masser af informationer ud om, hvordan I kan donere til, og alle de penge, der går til donationerne til serveren der, de går til at gøre serveren bedre. Så hvis I donerer, så får I til sådan noget med, I får slash, I kan TPA og sådan noget. I får nogle ekstra muligheder, I får også slash back for eksempel og sådan noget. Der er mange, der har efterlyst, og det at gå til spawn, det bliver gratis.
hvor at lige nu der har vi sådan en afgift på $10 eller sådan en eller anden retning. Så ja. Jeg håber selvfølgelig at oh my god, hvor jeg fejler. Jeg håber selvfølgelig at så mange af jer som muligt vil vælge at blive donators, så vi kan få smidt noget mere kraft på serveren. Den er rimelig kraftfuld, som det er allerede, men den kan selvfølgelig godt blive stærkere, altså sådan er det vel altid. Men vi har allokeret alle 16 GB RAM direkte til serveren nu, og så regner vi med at gå tage en TeamSpeak. Okay, nu bliver jeg simpelthen overhældet bagfra. Vi regner så med at tage en TeamSpeak udefra på, så vi ikke skal bruge kraft fra serveren på det også. Ej, okay, prøv at det her, det magter jeg simpelthen ikke. Exit to menu. Det var da helt forfærdeligt, så dårligt det her spil, det her. Kan man ikke få nogle snikheder på, eller et eller andet? Tires. Jamen, jeg vil jo bare gerne... For helvede. Vi går til en skid. Vi er nødt til lige at hoppe ind i bonusbanerne, og så se, om vi kan tjene nogle penge der. Skal vi spille dart? Nice. Okay. Okay. Ej, okay, der nåede jeg så slet ikke at trykke fucking knappen ned. Smart. Okay, vi retryer lige. Kan vi ikke gøre det? Nej, vi continue bare. Ej, okay, exit. Ej, jeg er bare så fucking dårlig til det her i dag. Hvad sker der? Hvad er det altså? Det er bowling, og det er der Demolition Arena. Så den prøver vi altså lige i stedet for. Vi skal bare tjene nogle penge. Det er hvad? Nå okay, så jeg skal have smadret alle de andre biler, og hvis jeg gør det på 3 minutter eller derunder, så får jeg flest penge. Godt nok. Så tager vi... dig. Og næste. Der er en frækker herovre. Nå, ja, vi tager en anden. Dig. Der er vi ellers. Ja, så bliver jeg selvfølgelig ikke kommet til at tage ham der. Idiota! Jesko. Jesko. Nå, det er damage. Jeg troede faktisk, det var nitro, så jeg sidder og trykker, som en åndssvag. Kom så. Vi skal lige have noget tilløb til, og så... skal vi fuck et eller andet op her. Der, de kommer herover. De kommer herover. Du holder lige der. Stå stille! Jasko. Nej, ikke vælte rundt. Kom, hele vejen rundt. Tak skal du have. Hvor lang tid er det gået? Og der er kun gået 1 minut. Vi skal smadre de andre. Det burde jeg være god til. Da jeg var lille, der kunne jeg smadre alting. Bare spørg min mor. Fuck dig. Den ser rimelig død ud, den der. Min damage er altså også bare rimelig max. Okay, jeg tror ham der, han er ude på at nakke mig bagfra, så vi kører lige væk fra ham. Så vi kan få ham, hvor han er henne. Og han kommer garanteret bagfra. Bring it! Der er han. Okay, vi kører efter ham. Der er en til, der røg ud. Hvem var det? Okay, så det har vi en plå, vi skal have nu. Kommer han? Nej, så røg jeg ud! Motherfucker! Oh my god! Jeg kommer på den anden plads. Får ikke også penge for det? Please? Giv mig lidt. Ikke en krone. Oh my god.
Okay, den her, den kan vi garanteret godt tjene lidt flere penge i. Hvad er det, vi får det? Får for det? Hvad er det, vi får det? Det er det bare den kedeligste bane at køre ever, men nå ja, og så sidste gang jeg kørte den her bane, der sad jeg så sådan noget af, at det er smartest at ligge sig i indre banen, og så er der selvfølgelig nogen, som er sådan no shit, Sherlock, sådan et fuck off, det er sgu da ikke alle, der fucking ved det. Det er ikke alle, der er lige så geniale, som de er. Yeah, well, haters gonna hate. Hvad kan vi gøre? Ikke rigtig gøre så meget ved det, andet end bare acceptere, at de eksisterer. I øvrigt, så blev jeg i dag ringet op fra en gut, som har hørt min musik og gerne ville interviewe mig på TV. Og jeg var sådan lidt like, okay, jamen, altså, hvad er det for noget TV, siger du? Om det er sådan noget lokal TV, siger jeg, hvad for en station? Nå, det kommer ud på dem alle sammen. Så what? Hvordan kommer det ud på dem alle sammen? Ja, men det var fordi han havde aftaler med kanaler i hele Danmark stort set. Og det her video, det kommer så åbenbart ud på alle kanalerne over hele landet-agtigt. Jeg ved ikke. Altså, jeg har ikke styr på, hvad det er for nogle kanaler og sådan noget. Jeg er i for sig også ligeglad. Jeg synes bare, det var vildt, at han havde hørt om mig. Oh my god. Nå, det var bare dæk, som så fungerede som en fucking springladning. Men ja, så skal jeg kraftedeme interviews. Interviewet kommer til at foregå sådan i næste måned en gang. Jeg ved ikke præcis hvornår endnu. Han sagde hen omkring den 12., 13., 14. Der skulle jeg komme i studiet. Og ham selv, han har åbenbart været han har været bragt som indslag på hvad hedder det der med Breinholt, natholdet. Og jeg ved ikke om det er positivt eller negativt. Det kan jeg ikke helt finde ud af. Men det er i hvert fald ens betydende, at han har fået en del opmærksomhed. Han har interviewet Ole Henriksen, cremekongen. Og så har han haft en masse forskellige musikere inde i sit studie der, til det samme som det, jeg skal til. Og jeg ved ikke præcis, hvad man har haft inde. Altså, jeg ser jo ikke fjernsyn, så jeg ved ikke noget som helst om det. Så jeg er lidt spændt på det, hvad det er for noget, hvad det kommer til at betyde. Og nu skal jeg koncentrere mig om at køre. Nej. Så ja, jeg ved ikke helt, hvad det kommer sådan til at betyde for min musik generelt. Jeg håber selvfølgelig på, at det kunne skabe lidt mere opmærksomhed omkring det, fordi jeg kunne da godt tænke mig sådan på sigt at blive spillet et eller andet sted, eller komme ud og spille igen, for det er fandme længe siden, jeg har gjort det. Altså selvfølgelig komme ud og spille den udstrækning, det lader sig gøre, at jeg kan komme hjemmefra. Jeg er jo egentlig far, så det er sgu ikke, tid, jeg har mest af, vil jeg sige. Også fordi de fleste spiljob, de plejer ikke sådan torsdag, fredag, lørdag, søndag, sådan hen omkring, jeg ved ikke, en 10-11 tiden og sådan noget der. Og hvis Marie hun er hjemme, så kan jeg jo ikke tage afsted. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Så jeg skal have fundet nogen, der kan passe hende, eller et eller andet lad i der. Det er noget, jeg nok skal finde ud af, det behøver jeg ikke bekymre mig om. Engine, vi skal ikke have pillet det engine, lad mig lige se, om det er alting. Supercharger. Basic single barrel, nej. Drivetrain, lad os se. Det kunne flywheel, transmission. Lad os lige se. Hvor stod det bare? Dækkene kunne være rart nok at opgradere. Det er vel dem, jeg har, er det ikke? Det ved jeg ikke. Whatever. Den kan jeg selvfølgelig lige præcis ikke købe. Det var da nederen, jeg ikke lige kan skylde $2. Røvhul. Lad os lige se, hvad for... Er det hele sådan noget vinterpis? Nej, det er kun den første. Fuck det, man. Vi tager den næste her. Men ja, det... Jeg kan ikke helt forstå det oven i hovedet, at så skal jeg så åbenbart på TV og sådan noget. Jeg kan vide, om det giver noget booty. Altså, det kan da være meget nice. Fordi jeg faldt noget fis af på det. Så det er jeg tvivler. Whatever. Det er lige meget. Dear. Fuck, jeg synes, det er så svært at koncentrere sig om at snakke, når... for helvede, når jeg vil køre banen. Ej, okay. Op igen. Det er vigtigt, at jeg følger med nu. Det er så vigtigt.
Det var lidt sjovt, Nana og Potter og Andreas O. og... Hvad fanden var det mere? Ja, så selvfølgelig jeg selv, ikke? Provinces for fanden, sorry Lasse. Vi sad og spillede LOL. Og så skulle vi ind i det her sådan spil, og så lige pludselig en anden skriver hej Brian i chatten fra modstanderens hold. Og så bliver der skrevet hej Potter, hej Provinces og sådan noget. Sådan, what the fuck? Hvad fanden foregår der? Vi er vant til bare at spille med folk, som ikke aner, hvem helvede vi er og sådan noget. Så det var meget sådan surrealistisk lige pludselig at blive genkendt i et LOL-spil. De optog det så. Og de hedder Titanium EU, så vidt jeg husker. Jeg kan lægge et link til videoen nede i beskrivelsen, hvor man kan se, vi spiller. Men de optog simpelthen til YouTube-kampen der, hvor... De starter meget hardcore ud med at sige, at det er så vigtigt, vi smadrer dem, vi skal nakke dem. Men de slutter af med at sige, okay, come on, vi giver ikke op nu. Så kan I selv lige hoppe ind og se kampen og se, hvordan det gik, hvem der vandt osv. Lad mig bare sige, at jeg er så dårlig til fucking LOL. Især fordi jeg er begyndt at spille med Twisted Fate. Til de af jer, som ved noget om LOL, så ved I også, at Twisted Fate han er super squishy. Rigtig langt op igennem matchen, men hvis man spiller ham rigtigt, så kan han blive rigtig badass. Jeg siger ikke, at jeg spiller ham rigtigt, for det tror jeg bestemt ikke, at gøre. Men jeg har set andre spille ham rigtig, rigtig godt. Så jeg håber på et tidspunkt selv at kunne blive god nok til at spille ham. Jeg har også spillet en del med Corgi. Og har prøvet nogle andre forskellige... forskellige champions, og har også købt mig på stykker. Også nogle, som jeg slet ikke har prøvet endnu. Det jeg tænkte sådan lidt, jamen jeg synes faktisk, det er lidt sjovt. Og jeg har også overvejet at begynde at lave videoer med det. Fordi altså, hvis det er noget, jeg gider at se, så kunne det da være sket nok. Altså, bare se mig fail, fordi jeg er altså ikke særlig god til det. Det er sgu godt nok ikke. Det er mere held end forstand. Når jeg spiller med et godt hold, så er jeg ret god. Men det har jeg også meget skulle have sagt, at man har et godt hold. Det er et teamspil om noget, altså der er mange andre spil, som er meget mindre team præget end League of Legends. Og jeg vil sige, at det kommer sgu meget ind på teamet. Hvis du kommer på et dårligt hold, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad fanden du gør. Altså, så kan du ikke vinde. Du kan selvfølgelig være heldig at få nogle gode kills og sådan trække dit hold lidt opad. Men hvis du kommer på et lortehold, så er du fucked. Så sørg for at... Gør ligesom vi har gjort. Vi spiller sammen. Vi er en flok, der spiller sammen regelmæssigt. Og så har vi ligesom sådan lært hinanden spillestil at kende. Altså alle folk, som jeg spiller med der, de ved jo, at Brian, han dør mange gange og feeder for groft. Men han er meget sjov at have med på holdet alligevel. Jeg ved faktisk ikke helt ærligt, ikke, hvorfor de har mig med på holdet der. Fordi jeg er eddermame dårlig til det. Men det er meget sjovt. Jeg nyder at spille, så det er vel forfanden det vigtigste. Nej, okay, det var fandme dumt det der. Men jeg vil så sige, nogle gange, der kommer jeg faktisk op med gode strategier og sådan noget, gode idéer til strategi. Så, ja, jeg ved ikke. Nu må vi se. Det kan jo for fanden ikke blive ved med at være dårligt. Jeg er kun i level 9 og sådan noget, ikke? Så jeg har ikke spillet så længe. Så det bliver vel bedre på et tidspunkt, forhåbentlig. Så nu, ja. Jeg synes ikke, vi skal snakke mere om LOL nu, fordi det er altså for dårligt til. Og jeg ved godt, at I gerne vil se mere Call of Duty, og det er på vej. Jeg skal nok få lavet noget mere. Jeg har bare haft pisse travlt med at få lavet den server færdig, at få ordnet plugins og få svaret på spørgsmål, og så også bare det at være på serveren, for ikke at tale om den her fantastiske person, der har besluttet sig for, at han vil gøre, hvad han kan for at irritere mig. Jeg har skrevet lidt om min Facebook, jeg gider end ikke give det mere energi, altså... Jeg tænker lidt, at hvis ikke det stopper, så er jeg jo nødt til at sådan frigøre den information, jeg har på ham. Fordi det er jo lidt det, han tror mig med alligevel, så kan jeg lige så godt sådan... Så kan vi vente den om og se, om det er sjovt den anden vej rundt. Det tror jeg ikke, han synes. Så ja, jeg tror på, at vi stopper videoen her og siger... Brian from Denmark, signing off. Vi skal lige se, hvor mange penge vi fik for det der. 50? Oh my god. Ja, yeah, whatever. Brian from Denmark signing off. Peace.